Så har vi Viv. Kan du komme op til mig? Vivian. Det hedder hun altså også, men vi har 2 Vivianer med, så nu siger vi Viv. Hun har fået nogle smarte solbriller på. Vivian, hun har styrker med flere styrker i, så når hun er afsted sydpå, som hun tit er, så skal hun jo have lavet nogle smarte solbriller også med styrke i. Og det kan man faktisk få lavet fuldstændig, som de ser ud her. Hvis du kigger lidt rundt, så kan I se, at glasset er en lille smule mørkere for oven og lidt lysere nedad til. Det gør både det, at det løfter i ansigtet, så vi bedre kan få en stor brille på hende, men det gør altså også, at brillen den er mere brugbar. Og selvfølgelig, hvis man får med styrker i, så gider man jo ikke at rende og tage nær på hele tiden. Så det lyse gør, at vi kan se hendes øje igennem glasset, og det løfter i ansigtet. Hun behøver ikke at tage brillerne af, hvis hun lige skal ind og handle osv. Men flot og enkelt. Med Vivian, der kunne jeg godt tænke jer at vise jer noget helt specielt. Der har vi taget Vivians egne briller med. Der må nok købe de Two Eyes. På Vivian, der er... Ja, nu er det en klassisk, den er rød, den er fræk, det kan hun godt lide, hun har i mange forskellige farver, men hun har også en fin lille næserod. Igen, hvis man er inde og prøve briller, som falder ned på næsen, hvis der er nogen af jer, der sidder her og ikke har særlig meget næseben, så skal I vide, der er altså også en mulighed for, hos mange optikere i hvert fald, og selvfølgelig hos Two Eyes, at I kan få sat sådan nogle næsedutter ind bagved til at løfte brillen, så I kan se, at den sidder højt på hende. Men det er simpelthen fordi, hvis vi tager brillen af, og I kigger herinde, inden i den, der har vi sat sådan nogle små sidestegsarme på, der får løftet brillen. Og I oplever det garanteret også, mange af jer, når I er ude og skal have de her store solbriller, at det sidder bare ikke i orden. Vipperne går imod, eller netop de falder ned, så kan man altså diskret få sat dem her bag til, eller en anden løsning, hvad nu, så det sidder godt. Ja, det var dine egne briller. Hvis hun skal være total hot, hende her Vivian, så skal det være det store, det vidste du næsten. Den er jo stor, og den er flot, den her brille. Den kommer op til hendes øjenbryn og løfter hendes ansigt. Men vi har bevidst taget en lys brille, for ikke at gøre den for voldsom til Vivian. Vi har faktisk også en lidt mørkere brille med til hende, og den kan du også lige prøve at tage på. Den er meget mere markant, og derfor er den en lille smule mindre i det, for at den ikke skal komme ind og tage helt over. Så det er et par gode selskabsbriller. Tak til dig. Ja, nu er det alt for damer, det her, så derfor har vi jo 3 pigemodeller med, men vi har jo de fleste af os en mand derhjemme, eller noget, der ligner, så vi har også taget Haraldur med. I Two Eyes har vi jo fundet ud af, at det er damerne, det er pigerne, der styrer det der derhjemme, så det er damerne, vi skal lokke til Two Eyes, og så skal de nok tage deres mænd med ned, fordi det er altså os, der bestemmer, hvor de skal have de her briller henne. Men Haraldur, han er nu faktisk kommet til os helt af sig selv, så han har ikke nogen, der har lukket ham med ned. Vi har klædt ham på i en super sej solbrille, helt klassisk mørk. Mændene har fladere bryle normalt, end kvinder har. Så derfor er herremoden en del anderledes. Og igen, der kan I se, at den kommer ind og passer med hans flade bryn. Ja, passer flot i dit ansigt. Skal vi ikke tage dine egne briller på os? Haraldur, han vil gerne være sådan med selvfølgelig i front, men holde det lidt klassisk. Så det her, det er hans egne briller, og de er jo store, så de fylder hans ansigt godt op. Det er lige langt op, der er flot underansigt her, og lige så meget ovenover brillen. Det er jo stort det her, men det er nogle lyse farver, så derfor tager de ikke over igen. Se, hvor brillen den passer til brynene, går til kindben og løfter flot op. Og det skal mændene også have. De skal ikke snydes for det. Men jeg er jo i gang med at sælge ham med nye briller allerede, så jeg har sagt, at han skal have sådan nogle Pardiuardi-briller, eller nogen, hvis han gerne vil være på. Så skal vi ikke lige vise, hvordan du kan se ud også? Jeg synes jo en gang imellem, han godt kan rende rundt og se lidt lækker ud på den der måde. Det ved jeg ikke, om I synes. Men den holder igen i byretten, fordi selvom nu er den stor og den er markant, så passer den med alle formerne. Men hvis han vender siden til, så kan I se, at selve farverne, vi har brudt lidt ud i stængerne, for det kan komme op og passe op til håret heroppe, så den ikke bare er helt sort, for så kan det altså godt blive for hårdt til ansigtet. Tak til dig. Ja, nu ved jeg, hun slår mig ihjel, for nu kommer jeg op og spørger, hvordan det går igen. Hvordan går det hos jer? Ja, det er skrevet fremad. Jeg kan skrive fremad. Må jeg sætte nogle briller på, eller? Ja. Er vi ved at være der? Ja, det er okay. Godt, så gør jeg det. Nå, vi har nogle briller liggende hernede. Kan se.
Nina, hun er faktisk en af de her, der køber de her håndkøbsbriller, som hun har en hel masse af hjemme i skuffen. Så i alle regnbuens farver, hun tager på i et væk. Så hende vil vi jo gerne lave nogle briller til, der har lidt mere end den her ene styrke, så hun kan beholde på noget mere. Og nu har vi fundet nogle briller til hende dernede. Vi spottede jo hurtigt, at selvom at det er en lidt klassisk pige, vi har inde her, så var der lidt frækt gemt derinde i. Det kunne vi se på striberne i håret, og der var lidt spræl i det. Så det første, vi fandt, det var sådan et par rigtige briller med godt med farve i og spræl. Og det er selvfølgelig en af vores egen design. Du kan kigge en lille smule rundt. De briller der, dem tog vi bevidst for at vise jer, at det behøver ikke at være så kedeligt endda. De passer jo super flot i spillet i farverne her, op til hendes striber op i håret. Men så er det en lille brille, fordi Nina har ikke så stort et ansigt. Men igen, det går efter alle kunstens regler. Vi har en brille, der buer lidt her, så den understreger hendes egen bryn. Den kommer godt ned her og får løftet op her. Så selvom igen den er lidt markant og så videre, så synes jeg, at den understreger make-up'en rigtig godt. Hvis vi skulle bryde på en anden måde, så kan man faktisk gå ned, og det har vi med her, en brille, som passer dårligere, hvis man kan sige det, i farverne. Den der passer også dårligere, vil jeg se lige om lidt, i pasformen, fordi den er firkantet. Men den bliver mere moderigtig egentlig, fordi at det er det, moden dikterer nu, at det må godt være lidt større og lidt mere firkantet. Så nu prøver vi at sætte sådan et par på her. Der kan I se forskellen. Sådan der. Hvis nu igen, Nina, hun kigger en lille smule rundt, så kan I se, sådan der vil I jo også gerne stadigvæk kende hende. Men hun bliver en helt anden pige, der bliver lidt mere jeans over det. Den er ikke så feminin, en lille smule større og også en lille smule hårdere. Men bevidst har vi valgt en anden farve sort inde bagved, for at det ikke bliver for hårdt. Hvad med dig? Rejser du også bare en sjælden gang imellem, eller hvad? Ja. Ja, det er godt. Så har vi også lige et par True Eyes solbriller med til dig her. Når vi så skal på ferie, eller bare skal gå og se lidt lækker ud herhjemme i det danske sommervejr, så har vi valgt de her briller til Nina. Igen, de er store, fordi det siger moden jo, men den er slet ikke så stor som nogle af de andre solbriller, I set, for det skal jo passe til ansigtet. Men igen, hvis du kigger fint rundt, så kan I se, at den kommer op og passer med brynene, passer med kindbenene hernede, laver et lækkert løft. Og så igen, så har vi valgt at putte et glas i, som er mørkere for oven, end det er for neden, hvis I kan se det. Og helt bevidst, så har vi gået over og taget et glas, som har en anden farve end kold. Det vil sige, at der er et violet glas i. For at det ikke bliver for hårdt, for at det ikke bliver sort-hvid, så er der altså flere farvepaletter, der kan bruge de her briller. Det er blødt, og det kommer ned og rammer farverne i læben, så de bedre kan bruges. Jeps, tak til dig, dog. Jeg har faktisk taget en buket blomster med til Nina, for jeg synes, det var lidt modigt gjort, så den vil jeg selvfølgelig lige give hende. Så jeg synes, hvis I er med, så give hende en hånd. Tak for det. Så ja. Jeg håber, at I har nydt vores show. Får I nu lyst til at se lige så dejlige ud som vores modeller her, så er vi nede i stand nummer 20. Der kan I besøge både mig og min makker Christina. Der ligger så nogle flyers for at lokke jer lidt ned på jeres bænke. Vi har en konkurrence, hvor man kan vælge stel, eller vinde et stel. Man kan vælge True Eyes stel, solbrille, eller fra Ralph Lauren, eller Burberry. Så jeg synes, det er et besøg værd. Hvis der er nogen af jer, der ikke har fået de her konkurrencesedler, så er der altså nede på standen, så det skal I ikke begynde at græde over. Lad os få modellerne op og give dem en hånd, og vi ses. Tak for hjælpen. Tak for hjælpen, søde. Ja, det synes jeg. Så smutter de igen.